Velkommen til Estate. Hvis du er långiver, advokat, erhvervsmægler, boligmægler eller hvilken som helst anden, som arbejder med ejendomsdata i din hverdag, jamen så er Estate en rigtig fantastisk mulighed for dig til at få et hurtigt overblik over ejendomsdata, og til med til en rigtig fordelagtig pris. Vi har bygget lidt forskellige funktioner ind i Estate, som giver dig mulighed for at søge data. Man kan fx tage vores søgmodul herover til venstre, hvor det bliver muligt for dig at geografisk udsøge en liste af ejendomme, som man ønsker at arbejde videre med. Det er også muligt at gå op i toppen, heroppe, hvor det er muligt at søge både på virksomhedsnavne, personnavne eller adresser. Hvis vi hopper ind på en virksomhed her, jamen så får man et hurtigt overblik over virksomheden. Man kan gå på nøgletal og se lidt forskellige årsrapporter, eller man kan gå på ejerskab og se en ejerstruktur. Vi kan også besøge en helt normal adresse, og igen får vi et fint overblik over selve adressen og ejerne på ejendommen. Over til venstre har vi tilmeldt også et transaktionsmodul, som giver en mulighed for at udsøge, hvilken handler der er foregået i det område, som du ønsker at se nærmere på. Der er selvfølgelig langt flere funktioner derinde, og langt mere jeg kan fortælle. Vi er også stadig i gang med at udvikle, så der bliver løbende bygget på og kommer nye funktioner til. Så hold godt øje, og ellers tag fat i os. God fornøjelse med det.